Bedste, vil du give dit MitID til en, der skrev, han kom fra politiet? Nej. Vil du slå til, hvis du så et ekstremt godt tilbud på en ukendt webshop? Nej. Heller ikke, hvis der var 80% på de der sko, du kiggede på? Seriøst? Nej. Nå, jamen, det vidste jeg da godt.